Er det dig, der er John? Ja. Jeg skal være din hjælper. Nå, for fanden, er det i dag? Hallo? 2 sekunder, så tænder lyset. Så. Kan du tilslutte en vaskemaskine? Jeg tænkte, sådan en vaskemaskine er den svær at installere. Hvem er det? En, der lige har flyttet ind i nummer 18. Ja, jeg vil ikke engang skal være den første. Er det tidligt på dig? Skal jeg komme igen til hende? Du er sød, ved du godt det? Og det har jeg ikke tænkt over. Det har du. Jeg kan godt tænke mig at møde din mor. Det tror jeg så ikke lige. Vi kan ikke bare stoppe nu. Det er ikke slut, vel? Jeg har altså ikke tid til det her. Du kan da ikke være sammen med en på 36. Hvorfor skal du være sådan? Hvorfor kan du ikke bare være sammen med en på din egen alder? Vær normal. Jeg vidste det. Du ligger og knipper med en anden. Hvad fanden snakker du om? Hvad har du gjort? Jeg har ikke gjort noget. Har du aldrig været sammen med en pige før? Jo. Eller, altså ikke sådan helt. Du er jomfru.